Obama eller Romney? Ja, kampen om at blive USA's næste præsident, den spidser for alvor til. Men hvem løber egentlig med sejren? Ja, det kan mine to næste gæster måske give et bud på. Ved siden af mig, der står Kasper Tystesen. Velkommen til. Tak skal du have. Du er journalist på Berlingske og USA-kender. Yep. Og herover Niels Bøje Rasmussen. Du har boet i USA i 10 år og har skrevet flere bøger om amerikansk politik. Ja. Velkommen til. Tak. Kasper, lad mig starte hos dig. Den her valgkamp har jo været fyldt med en masse visser, ja, kan man sige. Det har den. Og som man siger dernede, hvor jeg kommer fra, hvis hun ikke har i skidt, så er den tavne har. Ikke? Er du fra Sønderjylland? Ja, Hasle. Er det det? Er du fra Hasle? Nej, guffi der med dig. Ja, hvad sjovt. Ja. Men jeg er faktisk jeg er født i Sønderborg, men så er jeg opvokset i Hasle. Ja, men kender du så Smaj, hvad der bor i Ombach? Ja, Ombach ved Torgegej. Ja, ja, ved Stor Klappe, det er en gammel tankhaj, han købte alle de sådan gamle Skåner, eller Opel Skåner, eller sådan. Ja, han har ikke sådan en gammel bil. Stor Ombach ved det, han reparerede jo navn i bilen, men det blev jo aldrig rigtigt. Han har også en datter, han er det. Han har nemlig lige præcis en datter, hvad det var. Meget smuk, men makke i hovedet. Hun var helt tumpe jo, eller? Jeg kan have en søndag, hvor de kom af, midt om en natte, eller? Der kom politiet jo, og banker ham op jo. Og så sagde, kan du lige komme ud, eller? Nej, så skulle de have fat i ham jo. Tog de ham med, eller hvad? Ja, nej, så snakkede de med ham, eller? Jeg tror, de kører ikke nogen ham, eller? Men altså, han er jo helt tumpe jo, eller? Det er sgu utroligt, hvad man hører. Ja. Men mine forældre så jo sådan, at du skal sejne af til Petersen dag, fordi så han giver dig igen noget dækkel. Ja, jeg har ikke engang fået igen noget dækkel. Ja, sagde de. Hvad med ham der? Ja, han er død. Niels Bøje Rasmussen, vi når desværre ikke mere lige nu, fordi nu skal vi nemlig ud og besøge vores blogger, som hedder Linette Gyldenstierne. Var det øjerne? Nej, han har mellemøgelbetændelse, der udviklede sig helt tumpe. Han er ikke god til at dofte, så du er. Nej, men det ville han jo ikke jo. Det gav han jo ikke jo. Han sagde jo, så er man altså også salg udenom det, hvis du spørger med. Ja, men det gav han jo. Han er en skruelås. Hele familien. Ja. Hvem har tanken nu så?